Velkommen til Vildes køkken. I dag der skal vi lave kartoffelbåde her med skrald. Vildes køkken. Okay, det første man gør, det er at sætte den på 175 grader og slå den op på varm luft. Så skal du bruge en bageplade, som de skal ristes på. Og så tager man et bagepapir her. Så tager man noget bagepapir. Og så lukker man den. Så river man det af. Og så det på. Så tager man kartoffelbådene med skrald. Og så lader man den forsigtigt ud. Og godt over det hele. Så når man har hældet kartoffelbåden ud med skrald, så tager man den. Bum. Så tager man kartoffelbåden. Med skrald. Og putter den. Så begynder vi småt så gang at tage dem ud. Jo. Slukker vi lige. Så. Holy, what the fuck? Uppa. Så lader vi lige trække lidt ud her oven, fordi det skal ikke være så varmt derinde. Det betyder, at du skal lukke den. Ups. Okay, nu er de så lavet her, som I kan se. Og der kommer en masse mayonnaise på med ketchup. Hvis jeg vil tage den første bid. Smager fucking godt. Helt seriøst. I skal huske kartoffelbåd med skrald. Det var det bedste. Husk at like og subscribe. Og hvis I godt vil have en til, så like videoen. Så kommer der en 2 og en 3 måske. En 5. Så vi ses. Hej. Hej til folk, der så vel mig i det. Noget skrald i Vildes køkken. Hvor skal den stå på? Er det sådan 200, er det ikke det, man bare altid gør? Kom nu ud. Du siger, først tænder man ovnen på 200 grader, så sætter du den hen på 200 grader. Først så sætter man den ovnen på 200 grader. Du skal også sætte varmen, når du skal sætte den. Okay, vil du prøve at se her? Slå din. Så skal du gøre sådan her. Tag den, og så gør sådan.
bruge en bageplade og sætte den. Fuck, det kommer ikke. I skuffen. Ja, forkert skuffe. Ja, skuffen ned. Den her. Ja. Hold nu til at så griner de der. Ja, de laver det. Filmer du? Ej, du skal ikke bruge det her. Der var ikke så mange. Jeg tror godt, det... Nej, jeg skal lige have baghandsker. Lige af de her på. Det er svært, det ser ud. Så. Holy. What the fuck? Det er varmt luft der. Putter den lige ned. Husk nu se ud handsker. Og ikke rave. What the fuck? Skal lige vente lidt. De er sgu rimelig varme. Der kommer en masse mayonnaise på, så det ser rigtig fint ud. Til ketchup. Og så smager det også meget bedre med ketchup. Mander. Mander. Ja, så det er jo også super gode. Ej, mand. Fuck, det er lækkert.